Nå, vi har den 28. december. 28. december, ja. En lille status-update på vinterhi i både Bo. Jeg tror, vi flytter ombord den 10. oktober. Så vi har boet her i 3 måneder. 3,5 måneder. Ja. Det går egentlig ganske godt, ja. Det går rigtig godt. Det vi bliver spurgt mest om, når folk de hører bor på en båd, det er, jamen, kan I holde varmen? Og ja. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Vi har faktisk varme på. Det er rigtig smart og virkelig behageligt. Så varmen er ikke noget problem? Nej, det er nok det, vi bliver spurgt mest om. Ja. Så har vi haft udfordringer med kondens, som er noget, man stifter bekendtskab med, når man er ombord om vinteren. Ja. Så opstår der kondens. Opperbakke her. Alle steder, hvor der kan være kondens, der kommer der kondens. Men stadigvæk ikke større end at det er til at løse. Altså, jeg vil sige, det er ikke store problemer, der har været. Nej, det er ikke sådan, vi har våde dyner og sådan noget. Vi har gjort nogle ting for at undgå kondensen. Altså have en affugter til at stå, som er tændt 24/7 og kører lidt en gang imellem. Vi har sat folie på ruderne deroppe for at isolere lidt. Og sådan nogle fugtposer, eller fugtsugeposer inde i tøjskabet. Ja. Et lille vintertip, hvis man bor i en båd. Man kan simpelthen få en fugtpose, som man kan hænge op. Man kan se, der er allerede vand inde. Den har hængt i 1,5 uge nu. Og den virker efter hensigten. Den kan lige hænge der på bøjlestangen, og det synes jeg var ret smart, fordi jeg har mit tøj i sådan en ophængt modelle her. Så synes jeg, det var ret smart, der kan hænge sådan en derovre ved siden af. Så det er et lille tip herfra. Det er vist egentlig det. Yeah. Og det går egentlig meget godt. Men alle steder, hvor der er direkte skrov, der er der også vand. Hvad har de største udfordringer været? Det har nok været... Men det ved jeg faktisk ikke. Jo, det krævede selvfølgelig noget tilvænning at ikke at have mere plads. Ja, lidt, men stadigvæk ikke. Nej. Altså, det var man jo indstillet på, og ja. Har haft en blid overgang med, at vi har boet lidt i et sommerhus, hvor der heller ikke var meget plads. Og... Ja. Men det der med, at man lige sådan skal lige flytte sig lidt for hinanden, det skal man selvfølgelig lige vende sig til. Og så det der med, at man ikke... Altså alle har deres eget... Man kan gå ind og lukke døren. Men alligevel er man jo tæt. Meget tæt. Ja. Ikke? Jeg vil sige, det er ikke ofte, at dørene bliver lukket. Nej. Det er mest Johanne, der går ud og hører lidt musik ude i hendes hytte. Ja. Man skal ikke være for meget uvenner. Altså, men det er vi jo egentlig heller ikke. Hvis man var det, så ville det være lidt hårdt, så tror jeg. Det ville være lidt hårdt om vinteren at skulle sidde op på dækket og suge. Ja. Så det prøver vi at undgå. Ikke? Køler hårdt ned igen. Ja. Og så er det jo bare mørkt. Men det er det jo uanset om man bor i en lejlighed eller bor i hus, så er det bare mørkt, når man går, og når mørkt, når man kommer. Og det har vi nok mærket meget i år. Men ja, det er jo bare mørkt. Det er det. Uanset hvor man er. Altså det har været meget vigtigt i hvert fald at få noget, hvor man går ud at bo. Ja. At når man går ud at være hernede i også, at det er et godt opholdsrum, og der er et værelse til Celine, der er et til Johanne, og vi har vores... Og man følte, at det var rummeligt også. Synes og der er ståhøjde i også, ikke mindst. Ja, for dig. Fordi vi har jo egentlig været ude at se mange både. Og vi har også set nogle rummelige, men vi har også set nogle, hvor vi bare har tænkt, det bliver alt for trængt.
Altså også selvom det egentlig har været en forholdsvis stor båd, så har indretningen bare været sådan, så det har været trængt. Det var også den her indretning, vi faldt for helt fra starten af. Ja, og dog, det var fordi så, vi har faktisk ikke valgt det derude. Det der V-berth. Der har vi egentlig haft mere en drøm om, at det var en større derude, ikke? Ja, i stedet for 2 kabiner, som det er nu, så at det var en stor, hvor den der V-seng, den er dybere. Ja. Men så blev det alligevel med en 4. kahyt. Altså, vi har jo gæsteværelse, /walk-in closet. Det var mere end hvad vi havde i huset. Og 2 badeværelser, det havde vi heller ikke. Så på den måde. Altså når folk de tænker, det er, husker jeg fik at vide på et tidspunkt, jeg kunne ikke bo så primitivt. Og det har jeg virkelig tænkt meget over, for jeg synes ikke, jeg bor primitivt. Altså, jeg har adgang til frisk, rindende vand, og jeg har adgang til toiletfaciliteter. For mig der er det ikke primitivt. Altså, at jeg ikke har en opvaskemaskine, det føler jeg ikke, at så lever jeg primitivt. Okay? Så jeg kan slet ikke se, at det her, det skulle være primitivt på nogen måde. Altså, det er jo en anden måde at leve på. Det eneste, vi ikke har her, som vi havde i huset, det er brændeovn og fryser. Og opvaskemaskine. Ja, groft sagt. Ja. Det er sådan set de 3 ting, vi ikke har. Ja. Og ellers så har vi jo stort set alt med. Ja. Som vi bruger. Ja. Alt dem, det er bare ting, der er fyldt. Og jeg tænker, når foråret kommer, så er vi nok dem, der bor mindst primitivt. Jeg føler virkelig ikke, det er primitivt. Men jeg har tænkt meget over den bemærkning. Og så også, hvor stor båden egentlig er. Altså, hvilken størrelse det er. Hvor stor er den? Den er 43 fod. Ja. Hvad er det? Ja. Det er 13. 13,0 gange 4 meter og 20, ikke? Ja. Så. Ja. Men der er selvfølgelig mange rum på lidt plads. Det er det. Så det er godt udnyttet. Ligesom en etværelseslejlighed, bare som en 5-værelses. Jamen det er det jo. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Størrelse som en etværelses, men med mange rum. Ja. Ja, og nu har vi lige haft julepynt op. Julepynt over det hele. Det kan man også. Lille juletræ op i cockpit. Ja. Ja. Så nu venter vi egentlig bare på nytårspynten. Nytårspynten. Ja, og konfettirørene. Ja. Nej, det tror jeg, vi venter med. Og så venter vi på forår. Altså, det er der er jo sådan nogle udfordringer hele tiden. Altså, så er der noget, der siger en mærkelig lyd, eller noget, der holder op med at sige en lyd. Det er nok det, vi reagerer mest på, fordi der er rigtig mange lyde hele tiden. Der er hele tiden noget, der larmer, men det er jo fordi, det er vinter, og vores fyr kører konstant. Og vores affugter brummer lidt, når den går i gang. Vores køleskab brummer lidt. Og fenderne knirker lidt. Fenderne knirker, springene knirker, alt efter vindretningen. Så det er mest alle de lyde, der ikke plejer at være der, som vi reagerer på. Nye lyde og lyde, der ophører. Så ved man, der er et eller andet. Så skal vi kigge på noget. Ja, så er der noget at kigge på. Når man tænder for vandhanen, og den brummer på en forkert måde. Ja, så skal det skiftes vandtag. Så skal man reagere på det. Vi har selvfølgelig haft tisvand i skabet. Så har vi den første udfordring. Allerede her på nærmest dag 1 vågner vi op og synes, at der lugter noget besynderligt af B. Det viser sig så, at når vi åbner skabet under håndvasken ude på toilettet, at så er der sket et eller andet overskyld eller noget. Så der ligger i hvert fald tis inde i skabet, og det lugter.
Det skal vi selvfølgelig have tørret op, og vi sejler over herover for at tømme tanken. Nu er det bare sådan, vi ved ikke om dem, der har haft båden før, de har tømt tanken på den her måde. Vi kan i hvert fald ikke få dækslet af. Ja, vi kan ikke rigtig komme til at tømme tanken, og det er lidt upraktisk. Så nu var Ulrik lige gået over til nogen for at låne en hammer, for den havde vi selvfølgelig ikke her, så vi prøver at se, om vi kan få det dæksel op på en eller anden måde. Men nu må vi se, hvordan det går. Ja, vi har prøvet med kogende vand og sådan noget, og det bliver bare ved med at knække. Det splintrer bare. Det er en lortedæksel, for at sige det, som det er. Og en lortesituation. Det er ikke en, der har gået sjov. Nej. Og hvad har vi mere haft? Dækslet. Det famøse dæksel fra toilettanken, som vi ikke... kan vide, om det nogensinde havde været åbnet for. Altså, dækslerne generelt, da vi skulle tanke diesel, da vi skulle sejle båden op, der var vi nødt til at have fat i en stor rørtank. Altså, ja, for at få dieseldækslet af. Så den har set pænere ud. Ja. Men den fungerer. Bøjet, ja. Så som sagt med tis i skabet, det var... ja. Det var første dag. Det var første morgen, da vi vågnede. Da vi lige var flyttet ombord. Ja. Så var der tis i skabet. Det var spændende. Det var en slange, der ikke... Ja, spændebånden var ikke spændt helt fast, så... Og tanken var blevet fyldt, og så ved det sidste pump, det har pumpet i, så er det så løbet lidt ud ned på tanken og ned i sumpen. Så... Ja. Det var... Vågen ved Malene spurgte, lugter ikke lidt af tis? Nej, det gør det ikke. Så var det 5 minutter efter. Jo, det gør det. Så det gik den første dag sådan set med. Ja. Så det endte med, efter mange forsøg med tænger og skruetrækker og lidt hist og pist, er jeg nødt til at låne en boremaskine af en anden på havnen, og så simpelthen bore dækslet i stykker, så jeg kunne brække det op i små dele. Ja. Så. Det er som om, når man vågner og ser det her, så glemmer man alt andet.